Jeg har skrevet en bog, der hedder Substantiel ledelse, et svar på demokratiets krise. Den bog, den prøver at beskrive, hvad er det egentlig for en tilstand, vi er i den vestlige verden, og herunder selvfølgelig også i Danmark. Vi kan konstatere, at vi har meget store samfundsstrategiske opgaver, for eksempel i forbindelse med klimaspørgsmål, flygtninge, indvandrerspørgsmål, uligheden, der eksploderer nærmest i Vesten og også i Danmark nu, vokser den. Og så har vi også spørgsmål om terror og usikkerhed, kan vi sige, i forbindelse med krige og andre store spørgsmål. De her store samfundsstrategiske opgaver har vi virkelig svært ved at håndtere. Vi har svært ved at løse det. Grunden til, at vi ikke rigtig kan få løst problemerne, det er altså, at vi for det første har forbygget en modsætning mellem konkurrencestaten og velfærdsstaten på den ene side, og på den anden side, så har vi fået lavet en ubalance mellem demokrati og kapitalisme. Kort sagt, så er vi gået fra en demokratisk kapitalisme til et kapitalistisk demokrati. Forstået på den måde, at den kapitalistiske tænkning simpelthen er flyttet ind i de demokratiske institutioner. Det giver en dobbelt systemkrise, og det gør det særdeles vanskeligt for ledere overhovedet at agere og netop at løse de her problemer. Derfor har jeg tilladt mig at foreslå en reorganisering af den offentlige sektor, som er den stærkeste samlede magt, vi har. Og det handler kort sagt om, at vi skal give mere magt ud i systemet, samtidig med, at vi skal give mere magt til det centrale niveau. Det centrale niveau skal ture at være regering, skal ture at sige, at vi har nogle store samfundsstrategiske opgaver, hvor man skal gøre, hvad man kan derfra, samtidig med, og det er meget væsentligt, trækker man den her styringsfiksering tilbage, sådan at lederne kan få deres ledelsesrum og deres ansvar for at lede en skole, et ældrecenter, et sygehus og andre offentlige institutioner.